fight. Ingen tvivl om en af de grunde til, at jeg er på iPhone og iOS frem for Android og andre telefoner, det er selvfølgelig, at det er en samlet brugeroplevelse, og det er enormt brugervenligt, at selv en 2-årig og en 90-årig kan finde ud af det. Man skal køre Android, fordi det er et open source software, som gør, at brugerne har mulighed for at udvikle og hele tiden forbedre de apps og de muligheder, der er med softwaren. Det er en software, der kan køre på rigtig meget hardware, og derfor har man rigtig mange muligheder. En af de andre grunde til, at jeg er iPhone-bruger, det er igen, tingene virker bare. Der er tænkt over designet, der er tænkt over, hvordan ikonerne og funktionaliteten hænger sammen. Så de er sådan hele tiden på forkant og et skridt foran. Det er næsten som om, de har genopfundet alle de ting, vi kendte i forvejen, hvilket de så også har gjort. Android-telefoner har den største del af markedet i øjeblikket, og det gør også, at der er flere brugere. Og igen, som et open source produkt, så gør det, at der er flere mennesker, der er med til at videreudvikle det her fantastiske produkt. En af de virkelig geniale ting ved Apple er, at de har lavet den her, der hedder App Store, hvor du køber alle dine apps i. Og det vil sige, du kan simpelthen køre sig for mange forskellige programmer. Og der bliver solgt ca. 1 billion apps om måneden på Apple Store. Så de ligger altså i front med hensyn til apps. Og bliver der udviklet apps, så bliver det først udviklet til iPhone og dernæst Android og nettet. Det er et klart plus. Med Android har du større udvalg af apps. Der er i øjeblikket over 600.000 apps på Android-markedet, hvorimod på App Store er der kun omkring 500.000. To tredjedel af Androids apps er gratis, hvorimod at iPhones er kun en tredjedel gratis. Round 2. Selv Android-brugere vil have en iPhone, så what's not to like? Altså, hvis en Android-bruger i virkeligheden kunne købe en iPhone og selv styre det hele, jamen, så vil de gøre det, men de tror, de er så låst til alle mulige ting. Men hvis de bliver klogere, når de en dag køber iPhone, så er jeg sikker på, at de er ret glade for deres valg. iPhone er simpelthen for langt bagefter. De har brugt 16 måneder om at udvikle en telefon, hvor der ikke engang er tænkt på 4G, der er ikke engang tænkt på NFC. Man har godt nok en dual-core processor, men man har ikke nok RAM. Vi kommer til at se i starten af 2012, at NFC, quad-core processor osv., det bliver meget, meget større, end hvad iPhone kan tilbyde. Final round. Hvis at iPhone var noget mad, så ville det nok ligesom Android være en burger, men en færdigproduceret burger, som er rigtig, rigtig flot, men indeni gemmer der sig rigtig, rigtig mange ting, som for eksempel kunne fremkalde nogle allergier og irritere dig rigtig meget hen ad vejen. Android, det er lidt ligesom en McDonald's burger. Du får, hvad du betaler for. Det ligner en burger. Det smager også en lille smule af en burger, men det er ikke særlig godt for dig. En iPhone, det er sådan lidt ligesom mere en Halifax burger, der er en kok, der står og brugt lidt tid på det, kredset lidt om den, og man er sikker på, at man får en fantastisk smagsoplevelse. Og ja, det er rigtig kød. Det er ikke bare plastik ligesom Android. Hvis Android var en kvinde, ville hun jo være den perfekte kvinde. Et lille pigebarn, hvor du kan vælge til og fra, som du har lyst. Det her kan jeg lide, det her kan jeg slet ikke lide. De her ting samler jeg sammen og bygger op fra bunden af. Et fantastisk produkt igen, lige efter din mening. En iPhone, den er bare sexet. Design, funktionalitet, brugervenlig. Det er lidt ligesom at møde sin drømmepige. En Android, det er sådan lidt mere, du inviterer hende ud på date, så er det pludselig en mand. Og når han sidder der, så pludselig så kan han ikke tale dansk. Alle de ting, der stod i hans profil, det er ikke som det skulle være. Men altså, igen, det kan godt være, det bliver en date. Det kan bare godt være, det er dig, der bliver knaldet i sidste ende.